Jeg laver vi med fokus lige præcis på det her med at, at dykke ned i vores kreative potentiale. Hvad er det, vi har liggende på lager af kreativitet, og hvordan kan vi bruge det i vores ar arbejdsliv? dig, mig og Diablo. Jeg, mig og Diablo. Eftermiddags med mening. Diablo. Teddy Swims fik du her på Lose Control. Nu skal det handle om en, der har fundet kontrollen over sin kreativitet. For kreativitet, den kræver altså struktur. Det er i hvert fald det, vi får mest ud af vores kreativitet. Og ja, alle mennesker er kreative på det ene eller andet niveau. Jeg har fået besøg her i studiet af, jeg som sagt, en meget kreativ person, men også en forretningsudvikler, ejer af Montblanc Adventure, coach, og så også af Peptalk.dk, det er Charlotte Galina. Velkommen til dig, Charlotte. Tak. Og velkommen hjem, selvom det er efterhånden er en uges tid siden. Du har jo netop lige været nede med, selvfølgelig, dit rejsebureau Montblanc Adventure. Hvordan er sæsonen egentlig gået? Lad mig lige starte der. Jamen, vi er godt tilfredse med vores skisæson, som jo øh, startede øh, midten af december, og som så sluttede i går. Og øh, jeg har selv været afsted i 10 uger, og Roberto, han øh, er kørt derned fra i dag. Og øh, jamen, jeg synes, vi har haft en god øh, sæson, og ja, vi, vi glæder os faktisk allerede til næste år. Altså, vi har en god fornemmelse for, at vi igen er på vej op på niveau, hvor vi var før corona. Øh, der er mange mennesker, der er glade for at rejse med os, og mange, der tilkendegiver, at de kommer næste år. Så vi har haft en rigtig god sæson, ja. Jamen, det lyder fantastisk. Og, og, og det, der jo er særligt ved det her sted, det er jo, at der er... Jeg ved godt, man ikke kan sige, der er snegaranti, men i forhold til, hvor dårlig behandling øh, skistederne har fået i år af, af medierne, så øh, så ligger vi, øh, Le Contamin sammen med Val højt. Og vi har bare haft sne hele året. Så vi er sådan halvt fornærmet på medierne i Danmark, at de har øh, bildt alle danskerne ind, at der ikke er noget sne. Vi har haft tonsvis af sne hele sæsonen. Så tak, fordi du spørger. <laughs> Jamen, det var så lidt og dejligt at høre, at sæsonen er gået godt. Yeah. Nu skal det så handle om kreativitet, og der kan man sige, der er jo en eller anden form for kobling til netop Mont Blanc Adventure, og det her med kreativitet, kan jeg forstå, fordi vi skal dykke vores kreativitet, og det er noget det, du også har gjort for, jeg begyndte sådan mere bevidst at gøre for efterhånden en del år siden, og det er blandt andet det, som dit, ude, dit, dit, dit rejsebureau her, det, det, udspringer af, fordi du skrev nogle, nogle drømme ned, og nogle mål ned for efterhånden mange år siden, det skal vi ind på lidt senere, men jeg kunne godt tænke mig det her med kreativitet. Som sagt, vi har det jo alle sammen i, i den ene eller den anden grad, men hvorfor er kreativitet så vigtigt? Jamen altså, øh, kreativitet øh, er en meget, øh, ja, altså jeg tænker, det er fremtidens superpower. Øh, det er den, vi har brug for i vores arbejdsliv for at kunne navigere i det her, vi kalder accelerationssamfundet, hvor det hele kører super hurtigt, og vi hele tiden bliver mødt af udskiftninger og, øh, og, og uforudsigelighed. Altså, verden er blevet, måske har den altid været det, lige nu føles det, både for mig og mange andre, hører jeg, at er altså meget uforudsigelig. Og jeg ser rigtig mange mennesker, der er bange. De er bange for alt muligt, om de er gode nok, om de har penge nok, om der er nok, og der bliver krig, og jeg ved ikke hvad. Selvfølgelig er det reelt. Det kan være reelt, men det giver bare en tryghed af min erfaring, og det ser jeg også hos andre, at, at når det er, at vi har det du kalder, eller det er mig selv, der kalder det, sætter vores kreativitet i struktur, det vil sige, at du med vores kreativitet, så kender vi den, og vi kan bruge den når som helst, vi har brug for den. Og, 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 og hvad ved har jeg så at viden om det? altså Jeg har studeret en masse, og jeg kan også en masse modeller om innovation og, og kreativitet, men i virkeligheden er det jo i livet, som jeg har gjort med den her forståelse, at kreativitet er simpelthen min superkraft. Øh, og det vil jeg jo rigtig gerne inspirere andre til at dykke ned i og forstå i forhold til det arbejdsliv, de har. Øhm, ja. Og hvornår du blev bevidst om, omkring din egen kreativitet, det er noget det, vi snakker videre om lige på en anden side. Bare bare moleko her, Date, min det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. En eftermiddag, hvor jeg besøger af Charlotte Galina, og det handler om kreativitet, og nærmest bestemt, at kreativitet har brug for struktur. Og Charlotte, det her med kreativiteten, ja, det blomster du af her i 2024, men, men, men du har også fortalt mig inden, altså i de unge år, var du ikke bevidst omkring din kreativitet? Kan du fortælle mere om, hvornår blev du bevidst om, at kreativitet er altså også noget, vi skal huske at ja, dyrke og blive bevidst omkring? Ja, altså bevidstheden, det, er, det kan man sige, det er nyt, men, men, men det er det, som jeg relaterer til, hvor jeg i den grad ved nu, at jeg ikke havde mod til at sætte min kreativitet i spil. Det var, da jeg som meget ung leder i tv- og filmsbranchen, øh, som jo dengang i 90'erne var det vilde vesten og øh, hvis man har været der, ved man hvordan det foregik, men det var unge med mavesår, det var endnu yngre, der arbejdede gratis, og vi arbejdede i døndrift, og det gik ret vildt, og øh, jeg kunne ikke finde fodfæste i det her kaos, og jeg endte med at blive fyret. Og som ung at blive fyret og, og leder, som jeg jo sikkert var stolt af at være dengang. Øh, så øh, så var det det det, det, det føltes, som om jeg blev udslettet. Det var en meget voldsom oplevelse, den her fyring. Og linket til i dag er jo så, at det, jeg forstår nu, det er, at det her, igen, accelerationssamfund, som vi lever i, det minder mig til forvekslingen om arbejde som leder i tv- og filmbranchen. Altså, det hele er bare en stor uforudsigelighed. Vi aner ikke, hvad der foregår. Folk vælter som fluer med stress, unge, mistrivelse, altså, name it. Og, og der kan jo bare mærke, at jeg er en af dem, der faktisk står distancen. Jeg står mega stærkt. Jeg har så meget. Jeg, nu var det dig, der kaldte det, kontrol over min kreativitet. Det har jeg ikke sagt, men jeg har i hvert fald indblik i den, og jeg ved nogenlunde hvordan den er skruet sammen. Og det nye forståelse, som jeg kan forstå, at der er mange, der tænker anderledes om, det er, at den gang for 30 år siden, der troede jeg, at kreativitet kun var noget for, for kunstnere, og for designere, og for malere og, og skuespillerne, der var arbejdet osv. så videre. Øh, men, men det er jo det, som, som, det hele handler om, det er, at vi jo alle sammen var kreative som børn. så øh, skal man sige, ej, det er ikke mere. Jo, det, det, det er jo ikke blevet væk, altså, Eller måske har du gemt det væk, fordi at der i mange skoler, uddannelser jobs ikke er nogen anerkendelse af det her kreativitet, hvor man lige vender det hele på hovedet og siger, ej, prøv at se, den er grøn, kunne vi bruge den? så sidder alle folk og bliver helt bange for den grønne, øh, og så videre, og så videre. Altså, det er det her, vi skal have styr på. Øhm... Men hvad gjorde du selv for at og netop at blive mere bevidst omkring din, eller i hvert fald dyrke din kreativitet mere? Altså, stod du var på noget, var det noget højskole, eller var det... Oh, ja, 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 ja jamen, jeg gik... Øh... Ja, øh, efter øh, fyringen så øh, det var i øh, hvor vi hen 1997. Så øh, der var jo ikke internet og sådan noget og øh, så var der noget der hed aviser, øh, søndagsavisen og der var en lille annonce hvor der stod Danmarks Elitehøjskole personlig udvikling. Og så kan man sige, personlig udvikling nu igen. Ja, men i 1997 var det sådan set ikke et ord øh, nogen eller få brugte, og jeg tænkte, det må være det, jeg har brug for, fordi jeg var blevet meget, meget vred af den her fyring. Den havde, og jeg skulle man mig vise dem, altså dem der, der havde fyret mig. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle vise dem, men, men, jeg var meget drevet af på den ene side. Og på den anden side, så tænkte jeg, det vil jeg ikke udsættes for igen, eller det vil jeg ikke udsætte mig selv for. Så noget med også at tage ansvar for den her fyring, selvom det var nogle andre, der gjorde det mod mig, så, kunne jeg, så tænker jeg nu, det var, jeg tror også, jeg selv havde fyret mig selv i dag i forhold til, hvordan jeg havde det med det job. Men, men altså så tage ansvar for det, og så gå ind. På den der idrætsskole, jeg så kommer ind på, så er der så nogle super cool øh, undervisere. Den ene har vi måske hørt om, Kasper Julemand nu. Øh, meget karismatisk underviser at få. Den anden var Mette Blok, som dengang var verdensmester i Roning. Så, så de, havde, de, havde, nogle ting, de kom med. En af de ting, Mette Blok kom med, det var det her med at sige, hvis du får 100 millioner, hvad vil du bruge dem til? Og det snakker vi nemlig videre om lige på den anden side. Af Dofa her med Happy for Me. Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. I studiet har jeg fortsat besøg af en meget kreativ person, som hedder Charlotte Galina, og det handler netop om kreativiteten, som har brug for noget struktur, også her i 2024. Men Charlotte, du sagde selv, at det, var ligesom et, et højskoleophold med personlig udvikling, fokus på personlig udvikling, der, der var med til ligesom at få dig gjort mere bevidst omkring din egen kreativitet. Og det var blandt andet en opgave, vi blev stillet og skulle lave sådan en, visionstegning, Tegn din drømme, og så også, hvis du altså lige samtidig havde 100 millioner til at få det ført ud af livet. Hvad var det, den her opgave gjorde ved dig? Jamen, altså, den, den gjorde jo... At, ja, altså, pointen var at det her med, at hvis du ikke skal tænke på penge, hvad vil du så bruge dit liv til? Og, øh, og det gik jeg til opgaven med, med hjerte, ildhu. Og øh, det, jeg, fik tegnet, øh, at, jeg fik tegnet, at jeg rejste rundt i verden og talte med mennesker. Jeg fik tegnet, at de her samtaler fik jeg skrevet øh, ned. Jeg fik skrevet bøger. Og så fik jeg tegnet, at, at jeg godt ville have et sted i udlandet, hvor øh, min mand, som jeg jo ikke havde på et tidspunkt, og vores børn, som jeg heller ikke havde på det tidspunkt, øh, havde et sted, hvor danskerne kunne komme til og hele hjerter. Og jeg tror måske, jeg ved ikke, om det kun skulle være danskere, det er også fuldstændig ligegyldigt. Men altså, nu har vi jo rejsbyrået, vi har vores base nede i de franske alber, hvor folk kommer til os, og jeg har udgivet flere bøger siden. Og øh, nu er det så, at jeg skal i gang med at ud og, og sprede budskabet om... Øh, at sætte vores kreativitet i struktur, så vi kan tage den med i vores arbejdsliv, uanset hvad vi laver. Ja, og det kan jeg også gøre i udlandet. For ja, fordi det var nemlig det, at min kobling helt fra begyndelsen af det her ja. interview, den, der, den var til netop den her tegning, der ja. var for efterhånden mange år ja. siden. Men som du siger, nu er du klar til netop også at, at give din inspiration, den inspirere andre, fordi du føler, at du står sted nu, hvor du netop kan, kan give noget videre. Ja. Du laver... Øh, et par workshops, en her i april, og så en i maj måned. Ja. Hvad er det for workshops, som du øh, har fået sat på benene? Ikke alene, men i samarbejde med andre? Ja, øhm, ja altså. Ja, det er workshops. Vi kalder det faktisk retreats, men det er måske et spørgsmål om ord. Øh, 28. april er det i samarbejde med øh, Macarons Design, som øh, er et, et coworking-arbejdsfællesskab, der lige er åbnet, som er sådan en international fokus. Og øh, der laver vi. Det kommer sig af, at jeg øh, elsker at bruge min søndag på fordybelse, og, øh, og så. Nogle gange drikker jeg også lige en kop kreativ kaffe med nogen, og så tænker jeg, at det her søndag, det kunne være, at andre også synes, at det var meget fedt med at bruge deres søndag på. Og øh, det gjorde Katarina så, som har design, Og så blev vi enige om at lave den her øh, fra 9 til 17. Vi kalder det Working Retreat, hvor Retreat er jo, og Working er måske modsatrettet. Men øh, det, man så kan, det er, at jeg er jo forretningsudvikler, og Katarina er også. Og det vil sige, at hvis man kommer her og skriver på den bog, man aldrig fik skrevet, eller skrev sin fondsøgning eller lavede en strategi, hvad vil jeg? Så er der to øh, professionelle, som kan byde ind og øhm, hjælpe, ja. Og så har I en igen i, i maj måned? Ja, 26. og 27. maj. Der, øh, der laver vi øh, med fokus lige præcis på det her med at, at dykke ned i vores kreative potentiale. Øh, hvad er det, vi har liggende på lager af kreativitet, og hvordan kan vi bruge det i vores ar arbejdsliv? Øh, hver især øh, det er sammen med Johan Fuglehave, og hun er noget så sofistikeret som bevidstolog, og det kan godt være, at man ikke kender det ord, men hun er knivskarp, og det, hun er sindssygt god til, det er det her med at gøre det ubevidste bevidst. Så hun kører ubevidst til bevidst, og jeg byder så ind med inspiration fra min side. Og det bliver to dage på gamle bryde går med overnatningen, øh, sindssygt smukke omgivelser i sådan et øh, kir gammelt kirke til nonner, som de har købt til med udsigt til vandet og lækker forplejning. Det bliver mega fedt. Og jeg tænker, hvis man nu gerne vil være med på et af de her retreats eller workshops, hvad vi nu skal kalde det, så kan man vel skrive til dig? Ja, så skriv til charlottesnabelagpeptalk.dk. Således altså opmundret, og til en god snak her om, om kreativiteten, Charlotte. Jeg siger mange tak for besøget, og så uh, må du have ja, fortsat uh, god arbejdslyst med kreativiteten, og uh, selvfølgelig også de her workshops, der kommer både i april og i, uh, i maj måned. Tak for besøget. Selv tak, så Vi elsker hele Sydfyn. Vi er